Det er et klart mål med nyt OH, at vi kommer til at have et langt tættere samarbejde med det almindelige sygehus. Det bør være sådan, at psykiatriske patienter de bliver behandlet på samme måde, uanset om man kommer med en brækket arm eller man kommer med et knækket sind. Vi skulle gerne se, at vi ved at arbejde tæt sammen opdager nogle af alle de livsstilssygdomme, som en del af de psykiatriske patienter har. Så det er et klart mål, at vi får nedbragt ulighed i sundhed. Jamen lige nu er vi i retspsykiatrien i Middelfart, som er en af de matrikler. Vi jo er lige ved at afslutte et byggeri. De vigtigste, det er patienten og de medarbejdere, der skal få bragt patienten videre. Men bygningerne, de er alligevel rammen. Og rammen kan vi jo bruge til at understøtte den måde, vi gerne vil lave behandlingen på. Hvordan vi kan tænke lys ind i det nye byggeri. For det er ting, vi allerede ved i dag, har en befordrende virkning på behandlingen. Og også kan være med til at reducere tvang. Det at bygge nyt gør jo, at vi kan få de fysiske rammer indrettet optimalt. Det betyder noget, hvor brede gangen er, fordi når to psykisk syge, der kan have tendens til i nogle sammenhæng at være udadreagerende, have lyst til at slå mod hinanden, så skal gangene gerne animere til, at man kan gå forbi hinanden, uden at skal i konflikt med hinanden. Psykiatrien har to områder, hvor vi er placeret. Det er henholdsvis her i H-klyngen, hvor vi har børn og unge, og så er det her, hvor vi har hele vores voksenpsykiatriske afdeling. De kortere ben og de mere skæve ben, de kommer sig af, at vi har brug for nogle oversigtsforhold hernede fra vagtstuerne. Det bliver fælles vagtstuer for de to sengeafsnit, der er, hvor man faktisk inden fra vagtstuen kan overskue begge ben. Det giver nogle sikkerhedsmæssige fordele, at du har overblikket over afdelingen relativt hurtigt og let. Mine personlige forventninger, de er tårnhøje. Det at have mulighederne for at starte på bar mark, for at sige det som det er, og tage udgangspunkt i, hvad er det bedste for patienten, og hvordan kan vi så skabe nogle fysiske rammer, som gør, at medarbejderne trives, det tror jeg kommer til at flytte psykiatrien i en meget stor positiv retning.